kan du snart møde os alle i Sandeville Family igen. Det sker på Bumleby Børnefestival, hvor der også vil være en masse andre spændende mennesker. Der vil være hoppeborge, trafikbaner for børnene, liveoptrædener, musik og dans og en masse sjov og spas. Så kom forbi og sig hej til os, få et billede og giv os en high five, når Bumleby Børnefestival kommer til Hørning den 10. maj, Herning den 25. maj eller Solrød den 16. august. Vi håber, vi ses. Velkommen til den her video, og velkommen til Son, Malles dværgpapegøje. Jeg sidder lige her og drikker min morgente med Malle, fordi Malle hun har ondt i halsen i dag, så er hun hjemme i dag. Og Malle, nu skal jeg se Malles morgenmad. I må ikke grine. Det her, det er Malles morgenmad. Makrelmad. Er klokken ikke snart? 10-12. Jeg er faktisk været op siden klokken 9. Jeg har dyrket yoga. Og vi skal ud og gå tur i dag, Malle. Jeg håber, du er med mig. Nej, du har ondt i halsen, men så ser du er med mig ud og gå en tur. Fordi jeg prøver virkelig at blive sundere. Og få noget af det mavefedt væk. Også fordi jeg får kolesteroltal, så jeg prøver virkelig at sådan, have en sundere livsstil. Hedder det. Ja, så se med på den her video. Hvor er den dværgpapegøje nu hen? Nu kommer du altså over til mormor, sådan. Elsker du mormors spejl? Kunne du ikke elske din mormor i stedet for? Hvad? Kunne du ikke elske din mormor i stedet for? Er det venstre hånd, Malle? Nej, det er højre. Hvordan kan den fugl kende forskel på højre og venstre? Altså, Malle, helt ærligt. Og nu skal jeg holde den præcis som hun vil have det. Okay. Ellers så gider hun ikke mig ikke. Sådan her. Jeg kan ikke så godt se det, men jeg tror, det er sådan. Men hun kan ikke så godt lige fremmed. Så hun kan godt lide det der. Au! Au! Malle! Au, hun bed mig i min pegefinger. Malle, helt ærligt. Jeg er jo ikke fremmed. Jeg er hendes mormor. Så det var virkelig ikke sødt gjort. Nu kan du sidde deroppe og hygge dig. Nu har du har næsten fået bidt hul i min finger, så. Hvad laver du af nummer igen? Hvad har du nu fat i, sådan? Malle, kan du ikke opdrage dit barn det bedre? Hvad laver din fugl nu? Sådan. Hvad er det, du har taget? Ej, har du været over at tage min plante? Har du været over at tage noget med en plante? Er det pap? Jeg tænkte, at det var pap, eller? Jeg tror også, det er pap. Hvor har du fået pap fra? Jeg kan lige bare sidde deroppe og så. Du er så fræk. Men Malle siger, det er altså ikke, fordi den vil bide mig, hvis jeg ser tilbage på videoen, var fuglen ved at falde ned. Og jeg tror, han vil i hvert fald bagover, sådan bag spejlet, og så vil hun bruge sig som støtte, og så fløj den. Malle siger, det var ikke for, at den ville bide mig. Den var i hvert fald bare over, da jeg ville tage den. Så derfor så bruger den næbet. Nu kan jeg altså godt bide, hvis... Hun bruger næbet til at holde fast. Ja, hun har jo ikke nogen arme, hvis jeg skal sige. Nej, hun har ingen arme. Men nu prøver jeg igen, og så ser jeg, om det er rigtigt. Men jeg tror ikke, hun viskede det. Jeg tror bare, hun flyver. Nu har hun også noget i munden, så jeg tænker... Nej, det har hun kan ikke lide venstre. Altså, hun kender da ikke forskel på venstre og højre. Jo, hun flyver. Eller... Hun kan ikke lide det. Jeg er bange for hende. Bange for hende. Hvad er det? Hvor er det, den får fat i det der henne? Det er ikke det. Måske noget, der lå oven på døren. Hun har kun siddet der. Sådan. Spiser du negle, imens du leger med pap? Det gjorde hun lige før. Nu kommer du altså herhen til mormor. Okay, nu skal vi sidde og hygge sammen. Er det ikke der, hun spiser? Prøv at kigge. Er der ikke et eller andet sted her? Du må ikke spise døren i hvert fald. Nu skal du være en god fru. Du får lov at være inde i stuen hver dag. Nu kommer du herop. Ikke den nu. Nu skal jeg derud. Ej, bliver du sur nu? Ja, hun kan ikke gøre det. Hun kan ikke lide venstre hånd. Du kan ikke lide venstre hånd simpelthen. Og nu skal du bide negle imens, eller hvad? Jeg tror, Malle lige skal opdrage sin fugl lidt bedre. Jeg ved, når jeg er mønstersfugl Tulle. Den er meget tam, og den kan snakke. Og du kan ikke snakke endnu. Nej. Du kan ikke få... Er du en sur gammel dværgpapegøje? Ej, du skal ikke... Ej, seriøst ikke. Skide på mit kamera. Så kan du godt opdrage din fugl, Malle. Ej, jeg får lyst til makrelmad. Jeg elsker makrel. Malle, tag du ikke din fugl ned til mig? Malle, det gider jeg altså ikke. Nu er den lavet en lort på min stol. Det er klart, Malle. Tænk, hvis jeg har lagt mit hår tilbage på den stol, Malle. Prøv lige at se. Det er ikke sjovt, Malle. Du griner bare. Hvis din fugl er herinde, Malle, så skal den altså ikke skide på min stolskat. Så skal du tørre det af bagefter, okay? Jeg skal nok tørre det af. Godt. Så kom ud til mormor. Hun gider ikke dig, mor. Nu vil Malle sætte den. Hvad skete der?
du er din egen mor? Det plejer hun da ikke. You psycho. Nå. Nogen er psycho. Ja, det er fordi hun har fået så meget fri. She's a psycho. Ej, Malle. Okay, men hun er psycho. Ej. Malle, for at være helt ærlig, så tror jeg, at din fugl har fået lidt for meget frihed. Fordi normalt bider den ikke Malle. Hun kan kysse den på munden, alt muligt, den bider. Ej! Den er så flabet, så flyver den lige bag ved mig. Ja. Man skal også huske, at ja, en fugl er jo sin egen. Så jeg ved ikke, hvor meget man kan opdrage på en dværgpapegøje. Jeg synes faktisk, det er nemmere med en ondulat. Jeg havde ondulat som barn. Altså, jeg har haft sådan i 5 år. Og alligevel så er hun ikke særlig sød. Ikke ved andre. Jeg synes, hun er sød ved dig, Malle. Ikke i dag. Nej, ikke i dag. Men ellers er jo Malle kan ligge og sove med hende nogle gange. Så lægger jeg og siger godnat til Malle. Og Malle holder ikke på den, eller noget, så ligger hun og sover ved siden af. Det er så cute. Det er godt, Malle. Så bare kom i gang, skat. Jeg har ikke lyst til at tørre den ud. Jeg vil bare gerne sådan. Og rydde op efter dit barn, ikke? Skal du egentlig have nogle børn engang, når du bliver voksen? Nej, jeg gider ikke. Skal du kun have fugle og katte? Nu skal du ikke være så fræk med mormor. Vel, nu skal vi være gode venner. Vi skal være gode venner. Og du skal ikke være fræk med mormor, vel? Nu skal jeg derud. Du skal ikke skælde mormor ud. Skulle vi ikke sidde og hygge os ved morgenbordet? Skulle du ikke være med? Lytter du? Og i dag bider du ikke ind i mit kamera. Nogle gange går hun simpelthen hen og hakker ind i mit kamera. Du er ikke sur i dag? Sådan, nu skal du altså ikke skide på en bryllupsbillede. Hvad? Nu skal du ikke sidde der og skide på. Kan du se, at du skal skide? Nå. Nej, det gør du altså ikke. Du lægger ikke lort ovenpå morfars bryllupsbillede. Morfars. Nu stopper du. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Vi bor jo med en dværgpapegøje. Så har Sofie et hamster, godt nok udsitter Nex. Og så har vi jo 3 hunde. Så man kan vist godt sige, at det er den skøre familie. Altså, og vi har en hund, der tror, at den er en kat og et menneske. Hver gang man forlader stolen, vælger sig på spisestolen. Du er altså ikke et menneske, skat. Vel, du er altså ikke et menneske. Hver gang vi sidder og spiser, så tror du skal sidde med Mila. Hvorfor kigger du på Amalie? Det er jo mig, der bestemmer. Hvorfor går du hen til Amalie? Hun elsker mig. Det gør hun altså ved at få underbid. Det kan man godt se. Sådan 2 tænder stikker ud. Åh. Det kan jeg gerne se. Mille. Ej, har du nu været i bad så? Ej, hvor ser du sjov. Jeg tager ind i buret igen, fordi jeg synes, hun... Er du kommet ind i buret igen? Ja. Og så tager du lige et bad, hva'? Du gider da ikke, hva'? Er det fordi, at din mor er sur på dig? Skal du lige slibe næbet lidt? Jeg ved ikke, hun krasser sig selv. Jeg tror, hun klør næbet, men det skal der også være plads til. Jeg tror også, det er sådan en kalken til at slibe næb. Og ja, skal du slet ikke ud og sidde på mormors skulder i videoen? Hvad sådan? Nej, okay. Hun er sød ved dig, Malle. Så skal vi have et billede til forsiden, og sådan kan ikke flyve, fordi den er våd. Så Malle... Så det bliver helt perfekt. Hun var våd, og hun sprøjter lidt med vand. Okay. Tror du... Ja. Kom. Okay, jeg fjerner mit hår. Hun tror, det er en fuglerede. Vi skal da have et lille billede til forsiden. Nu elsker du din mormor, men jeg tør altså ikke kysse dig, som Malle gør. Skal vi ikke bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Og så kommer der nok også en video over på familiekanalen Salden Ville Family senere i dag med Sofia. God dag. Nu vil mig og Malle gå en tur. Hej. Hej, skære. Kom så. Malle, tag den fod. Malle er bange. Hun gider ikke af. Nu må hun ikke af. Så kom over til mamma. Tag den fod. Malle, tag den fod. Tak.